Kartoffelmos med kærlighed. Skræl kartoflerne og skær dem i mundrette stykker. Kog dem møre i letsaltet vand. Lun mælken og opløs bouillonterningen i mælken. Skyld kikærterne og rist dem i olie på en pande, til de er sprøde. Krydder med salt, peber og paprika. Hæld dem i en skål og sæt dem til side. Pil løgene og hak dem fint. Vask og skræl pastinakker og gulerødder og skær dem i små tern. Steg det hele i olie og en klat smør. Tilsæt sojasauce, røget paprika, chiliflager og fløde. Lad det simre i nogle minutter, til grøntsagerne er møre og sovsen er cremet. Mos de kogte kartofler. Tilsæt smør, den lune mælkeblanding, salt, peber og lidt muskatnød. Rør godt rundt og smag til. Server mosen toppet med de cremede grøntsager, sprøde kikærter, syltede rødbeder og friske urter. Velbekomme.